Det var aldrig planen, at jeg skulle blive professionel musiker. Der er stadig mange dage, hvor jeg er lidt i tvivl og tænker på, om det er det rigtige. Jeg har ikke de største hænder. Jeg kan nå en none. Sådan rent praktisk set, at tænke på, hvordan det ville være, hvis mine hænder var lidt større. Hvor mange ting, der ville blive lettere. Men der er også nogle ting, som jeg er god til, fordi jeg har lidt mindre hænder. Tid på, det virker så ligegyldigt og abstrakt, fordi jeg sidder bare for mig selv i et rum og spiller ting, der forsvinder i det øjeblik, jeg er færdig med at spille det, og så føler jeg ikke, det bliver bedre, men generelt tror jeg bare det der med, tænker meget over, hvis man ikke føler, at det man gør godt nok, og bliver det nogensinde til noget, den følelse tror jeg fylder tvivlen mest. Hele mit første år tænkte jeg, okay, om et år så stopper jeg, fordi jeg ligesom skal have tid til at søge på medicin. Det var min oprindelige plan. Så går det jo meget godt, og det var også meget sjovt, og jeg føler virkelig, at jeg har fået øjnene op for den udvikling, der kan ske, når man vælger at gå ned i noget 100%. At det er min mor, der udtrykker sine bekymringer lidt mere. Det er jo selvfølgelig godt, fordi det betyder, at hun er bekymret og tænker og prøver at være realistisk osv. Men det betyder også nogle gange, at det kan være lidt svært for mig at snakke med hende om de ting, jeg er bekymret over. Jeg er bange for, hvis jeg siger til hende, at jeg er bekymret eller tvivler eller et eller andet, at hun bliver mere bekymret for min vegne. Så har jeg ikke lyst til at, lægge mere pres på hende. Ja. Så kan man jo sige, at klaver er jo egentlig et slagtøjsinstrument. Du trykker nogle tangenter ned, og så er der en hammer, der står op og rammer nogle strenge. Det handler om den måde, man trykker ned, og også om hvilken vinkel man gør det. Man tænker, om det er direkte ned, eller sådan lidt, man glider lidt ind, eller den anden vej ud. For eksempel starten af B-tonen. At alle fingrene skal være stærke og sådan lidt hammeragtigt søm ned i. Men der er nogle ting, man skal have i tankerne, når man tænker på klassisk musik som kunstform. Og den tid, vi lever i, det er ikke enkelt.
Men man skal måske indrømme og acceptere og forstå, at det kræver en vis form for arbejde og fordybelse at nyde det og forstå det. Det er lidt elitært. Han har jo aldrig nogensinde skrevet prikker. Jo. Har han det? Ja. Nå, men da. Der, men nå, ja, men den, på den der måde. Nej, det har du ret i. Altså, er det ikke... Hvis vi er uenige om noget, så snakker vi jo om det og siger, hvorfor synes du, det skal være på den måde? Hvorfor synes jeg, det er på den måde? Nej, men altså, det har været den der... Der er sådan en kausalitetsting over det også, fra A til B, og det skal også være organisk, det hele. Jeg ved ikke, det er en anden karakter. Det er ikke længere det der... Stræk. Men det er lige pludselig. I det sidste ende, så handler det måske også bare om smag. Aftale, at okay, vi vil gerne lave mega meget piano her, så vi kan lave en større opbygning til det her sted. Så kan det være, at der er en tredje part, der hører på det, siger, at det lyder uorganisk. Ja. Samtale, ja. Der, så man tager lidt ordet ud af munden på hinanden. Ja. Ikke? Altså, du gør det også, Nicolas, ikke? Jo. Når læreren spiller. Ja. Ja. Bryd lidt mere ind. Okay. Det er fordi, hun ved mere. Hun har spillet det før, og hun kender flere ting, og Schumann, hun har et større videnkatalog, så hun kan bedre bedømme eller komme med et bud på nogle musikalske løsninger, vi selv prøver at finde ud af. Det, der driver mig, er, at jeg synes, jeg laver noget, der er spændende, fascinerende, smukt, og at det er så altopslugende, er også fantastisk. Og det er den form for glæde. Det er lidt en dobbeltsidet glæde, fordi det er jo ikke glædeligt på, at alting er bare glad, og der ikke er nogen triste hjerteskærende ensomme øjeblikke, og øjeblikke, hvor man tvivler på alt. Men det hele er, det er en del af den samme pakke. Jeg vil sige, det er meget rørende på den måde, at lave noget på den her måde. Det er ligesom, når det er at opleve kunst, man selv er en del af kunsten. Og så længe jeg føler, at jeg kan klare presset og klare, at der er nogle så paradoxale ting involveret, så er jeg bare utroligt taknemmelig for, at I kan få lov til at lave det, jeg laver. Ja.